Bror, det var hans egen skyld. Hvorfor Ronny Jetset går ud? Så bare lige ned og Jeg vil ikke høre, du siger, Ronny. Ja, Ronny fix. Ej, mener du det der? Need to use your drone to locate a bomb. Jo, men det er lige meget. Du har ikke kanalen, der kan... Altså... Hvis... Your drone has found a bomb. Er det omvunder? Altså Ronny, det er jo lige meget hvor godt et headset du har, hvis PlayStation ikke har inputtet alligevel, jo. Så er det ret ligegyldigt, ikke? Er der ikke? 10 seconds to insertion. Ja, de er også... 5 seconds. Ja, det er jeg lige til at sige, det er godt nok en... Den var ny. Located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Jeg skal lige se, hvor de er henne først. De har lukket af igen. Åh, det er fordi, de har sat et de har sat en Maestro-cam herop. Er det ikke nogen, vi kan slå på dem? Hvad fanden? Nå, skal jeg synes så hele vejen op for at gøre det? Giv mig i to sekunder, Arne. Så er hans kamera ude, eller? Nå, behøver jeg ikke. To sekunder. Giv mig lige to sekunder. Jeg løber. Nej, bare Ronny. Bliv her. New magazine! Ja, men det så ikke. Så? Ah, han sidder nede på den. Hør du ikke, du skal bare gå med mig. Caught a clean trail. Hvor er du, Ronny? Og han er kid, siger du. To sekunder. Der. Godt, Ronny. Op 4 neutralized. Mission successful. Jeg var sådan, hvor... Jo. Frederik trækker ned og til venstre, ikke? Ned og til venstre, ikke? Jeg tør. Ja. Jo. Ned og til venstre. Som jeg altid siger til folk, bare ned og til venstre, så går det altså.
Ja, ned til venstre, du. We need to locate a bomb. Så, men så også kun nogen ligger på siden, ikke? Hvis du forstår sådan en lille en. Jeg tror de gør det igen. Located a bomb. 5 seconds. Altså, hvad er det han laver? Okay, han er downet i fucking drengedagen, downet i ja, på pingen lige foran os her, Big Tower, lort, et eller andet, whatever. Det ser man stadig er der. Nå, han diskudte min drone. Vi skal i hvert fald op ovenpå. Vi behøver ikke låge ind og nedenunder, fordi han er oppe. Vejen oppe. Han er nedenunder et eller andet sjovt sted. Og bare det bandet, det der jeg tracker. Jeg var bare... Nej, han kom lige i hovedet på mig, som i... Han kom ned fra og... Jamen, det er altid godt at have ham med. Hvad siger du? Er den frosset? Nej, vi ser, hvad du får. Nej, lad os. Det kan jo være, hvis han kommer ind, jo. Den vil. Jeg vil spille. Du har ikke valgt noget, så lige nu venter vi på dig. Det ved jeg ikke. Nå, så vil jeg nok bare lukke spillet og, ja, forfra, selvom det er lidt ærgerligt, men sådan det. Bold, lad dog være med det der. Altså nu... Ah. Need to use your drone to locate a bomb. Bold. Så bold, i det mindste er det ikke sådan, så vi er 3 mod 5. Altså, hvor Frederik han er gået, ikke? Det kan du ikke ligesom sige. Og det gider du ikke, det er lige meget. Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Men er det shotgun? Og de har mirror. Ja, de har mirror, så... You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Nej. Loading mag!
deroppe, men hun har ikke sat deroppe endnu. Næh, det er for alt, vi ellers ikke bare skal komme ind. Ej, bold, du bevæger dig meget, mand. Møver. Jeg er i gang. Og bold, prøv at se hvordan jeg får kills. Bold, du må godt sige, hvis du vil i seng, det er okay. Ja, yeah. Det tror jeg Rolling vil være glad for. Armory, jeg skal fandme ikke stå derinde. Det kan da godt være, du gør det, men du tror ikke, jeg gider stå derinde. Secure the bombs. Bomb location secure. You can stop worrying about grenades now. Vinduet er der ikke nogen, ikke et stort vindue. Eller et lille vindue, undskyld. Op 4 located a bomb. Protect it. Ej, hvor er han fucking heldig, han ikke er død. Attic. Friendly, last operator standing. Ronny er på tur. Ja, Attic er også ramt. Jeg tror, de kommer. Over der også. Mission critical, bomb diffuser activated. Tror jeg ikke. Det er rosa, ej hvor hyggeligt.
Bold, du, eller Ronny. Ja, Ronny, jeg har lige sagt det. Siger, de har en, altså, hvis du vil med at skyde på det samme skjold, Ronny. Og du ikke, du, altså. For helvede, Ronny. Du kan ikke blive ved med at skyde på det samme lorte skjold. Nå, shit. Jamen, jeg skulle til at sige det. Frederik sidder bare og tænker, han er bare god, han sætter væk op. Yes! Ja. Secure the bombs. Jammer ready. I'm on guard. Bold, vent lige med at sætte ind der. Vent med at sætte ind der, bold. Ja, der er, husk nu, hvis jeg har en rotor, der går mod jer, ikke? Bare pres hende, fordi animationen, når hun tager sit skjold væk, plus den animation, når hendes skjold bliver slået, den er jo røv langsom. Så lad være med at bare sådan at være passiv på hende, hellere være røv aggressiv. Om det bare, du ved, altså Ronny står og skyder hendes skjold, du ved, altså det er bare folk, møder han ikke så tit endnu, så det er måske en god idé lige at sige. Jeg kommer og hjælper dig. Og det er ham. Okay. Og så løber jeg så Attic igen. Motherfuckers, I skal ikke gå Attic. Bare lad være med at gå Attic, når jeg siger det. Lad nu bare lade være, bold, lad være. Bold, nej. Bold, bare lad være. Nå, han er down af hans mate, tror jeg. C4 set. Lad mig sige på den måde, bold. Du kan. Det gør du ikke. Du kunne have hørt noget. Hold nu op. 4 er det hele. De har 2 hver. Op 4 found a bomb. You must defend it. Jamen, jeg tror, de kommer herover, drenge, på ping 3. Måske? Næ. Måske ikke. Operator remaining. Mission failed. All friendlies were eliminated. Og meget godt trick, de havde lavet. De fik en Merrick til at gå og ordne bunden, men så sad han på trappen og bare holdt langt. Det vil sige, det jeg prøver på, ja, det jeg så prøver på at se og for at få. Ja, ja. Jeg skal have med Lucy til dig, hvis du skal spille Mirror. Hvis du ikke spiller Mirror, så spiller jeg noget andet nemlig. Det er bare, jeg gider ikke spille hende, hvis du ikke gør. Det er sådan lidt pointless. Altså, Frederik, er der datoer bestemt for det der rejsemålsfis der? Det er bare, det er meget,
Det er bare meget rart at vide, inden man sidder og stemmer ja til en masse ting. Hvis det så datoen kommer, og jeg så siger, jamen, det der kan jeg ikke. Så sådan lidt, ja. Jeg vil gerne have hullerne bold i du ved hvor. Ja. Der er hack. Swapping mags. Bishop coin. Jo. 10 seconds left. 5 seconds to insertion. The Banshee. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Kommer. Go away, barricaded. Bold, du skal bare hjælpe ja, den side der. Jeg har diffuser her. Godt spillet, dig. Op 4 eliminated. Mission successful. Det gik da meget godt. Bold, du fik 2 kills. Du fik næsten lige så mange som de andre. Ej, mener den seriøst det der? What the fucking crap. Ja, det var nu. Bare du ikke søger, så er jeg glad. Kom så, Alpha Pack. På 3% fik jeg ikke.